til dørene, de åbner. Okay, så det er slutspurt nu. Så det vi gør, min plan er, at lige nu der stopper alle med at lave, hvad de laver. Så bliver der ryddet op. Alle rydder op. Vi smider ud, skrald, træ, alt ud. Der bliver ryddet op i værktøjskasserne. Alt maling bliver pakket ned, sorteret, sat i stand. Når vi har gjort det, så mødes vi igen, og så skåler vi. Okay? Giv jer selv en hånd! Det er ellers status, at der er fuld vand på, og der er uddelegeret... Jeg tror, der er rimelig meget. Alle de vigtige elementer er der folk, der dækker nu. Okay, nu skal jeg rydde op. Strong, only strong.